måske. Burde jeg lade mig fortælle ting? Når det er, jeg kan forestille. Der bliver jeg alene. Går rundt i tasken uden at finde. Når jeg ser mig omkring, har tænket tænkt på. Hvem er det? Som i virkelighed får tænkt at tænke på. Det er næsten svært at bevise. Tør ikke at tænke på. Jeg er for fanden til sidst. Måske. Burde jeg lade mig fortælle ting? Velkommen til alene.